Og så sammen, velkommen til den her video her. Klokken er for 7 minutter. Det er søndag, den 19. november. Og jeg havde egentlig noget tid. Jeg føler så fucking mærkeligt at sidde op til det her kamera. Normalt så sidder jeg, eller ikke normalt, ikke, fordi jeg fucking... Men normalt, hvis jeg sådan har haft det nederne eller andet, så er jeg sådan... Altså, jeg streamer jo fucking meget, så nogle gange så det rammer, når jeg streamer, så er jeg egentlig sådan... Forholdsvis naturligt, jo ved, at sidde bare... og passer mine ting, og så altså, hvis jeg havde ked af det, så ligesom kom ud der, ikke? Så det her med at skulle tage sig sammen til at sætte sig ned og filme det på video, det føles på ingen måde naturligt, men fuck. Fuck, hvor har jeg gået længe og tænkt over at lave sådan en... sådan en video her. Men fuck. Det er fandme lang video, hvis det skal gå sådan her. Jeg har gået lang tid at tænke på. At lave sådan en video her, hvor jeg fortæller lidt omkring, hvordan jeg har det. Fordi jeg tror, at alle de år, jeg har lavet YouTube og livestreaming osv., også bare når det kommer sådan på et personligt plan, så har 2023 fandme været det værste år nogensinde, rent mentalt. Det har jeg egentlig godt vidst længe. Jeg har ikke haft det særlig godt. I meget, meget lang tid. Og det... En ting er, at det selvfølgelig gør mig ked af det, men også fordi jeg normalt bare er et glad menneske. Der elsker at gøre alle mulige ting, og især sådan noget som at streame. Jeg har bare ikke haft lyst til noget. Sidste mange måneder, og jeg har prøvet, fordi også når jeg har streamet i næsten 10 år, og der er altid perioder, hvor man ikke lige har lyst og så videre. Og så er det faktisk de gange, hvor man ikke har lyst, men man så alligevel gør det, at man så finder ud af, fuck, det er egentlig, altså, det er et eller andet i ens hoved, der er sagt, inden man startede med at lave en video eller en stream, at ej, det bliver noget fucking lort der, og så går man i gang, og så finder man ud af, at det bliver fucking fedt. Så man egentlig bare har sin egen stopklods. Jeg har ikke skrevet noget ledet til den video her. Jeg ved ikke engang, om noget kommer ud. Det kan godt mærke, det var fandme rart. Shit, man. Ja. Men ja. Nu hvor jeg sidder her. Så jeg så har... Altså, det er ikke engang nytår endnu, så jeg ved ikke lige, hvorfor jeg slutter af med at sige, at 2023 har været lort. Men fuck, jeg tror, at 2023 har været mit hårdeste år rent mentalt nogen fucking sinde. Og det kan også et eller andet sted mening i forhold til, at nu er jeg fuldtids-youtuber og streamer på tredje år. Jeg er bare i min lejlighed hele dagen. Altså, og jo, hvis jeg ikke er her, så laver jeg selvfølgelig alle mulige andre ting. Jeg er selvfølgelig også ude DJ en gang imellem osv. Men så kommer man bare herhjem, og så crasher alt bare. Og sådan, og det der har været mest frustrerende, det er, at man ikke har fucking vidst, hvad grunden var. Fordi,
Altså, det her, I jo ikke sikkert engang mærke til. Det ligner bare, at hele spillet, det ligner bare, at jeg har haft det sjovt, det ligner bare, at jeg har gjort alle de ting her. Og det har jeg også gjort, og jeg har også haft det sjovt. Og det er derfor, det syger mig endnu mere, at jeg har det så fucking nederen. Jeg startede til psykolog i en periode og gik til det sådan noget 3-4 timer. Hvor jeg egentlig også lærte ret meget om mig selv. Så det fortryder jeg overhovedet ikke. Det var nok, altså, alle de ting, jeg kan gøre, jeg ved, jeg kan gøre, så er nok det bedste, jeg overhovedet har gjort. Fordi det er bare at få mig til at lære nogle ting om mig selv. Nogle af jer ved nok også godt, at jeg har en kæreste, der er Karoline. Og så, som det ser ud lige nu, så er vi gået fra hinanden. Og det har egentlig lidt været en, i hvert fald følt, at det har været den rigtige beslutning. Fordi at, ja, altså, at jeg ikke, selvfølgelig ikke selv, jeg kunne være den kæreste, jeg gerne vil være. Det er nok også noget at gøre, hvis man sådan lidt har, at man har svært ved at vælge sig selv et eller andet sted. Og altså, hvor fucking typisk er det ikke lige? Eller jeg ved ikke, om jeg kan sige typisk, men jeg ved, hvad jeg mener. At jeg samlede, jeg lavede den her store indsamling i psykiatri for den sidste år, hvilket nok er det bedste, jeg nogensinde har gjort for mig selv. Fordi, det giver bare mening, altså, lige nu, eller bare sådan, der har det været de sidste mange måneder, jeg føler ikke, jeg har en skid at stå op til. Jeg føler ikke, der er noget, der motiverer mig. Jeg føler ikke, der er noget, jeg gider. Jeg gider ikke at træne, jeg gider ikke at streame, jeg gider ikke at lave videoer. Jeg har prøvet at hænge lidt op i mig selv og sådan fået det gjort, fordi det er også trods alt også ens arbejde. Så man kan sgu ikke bare sidde og lave ingenting. Jeg var også lige ved at, altså jeg tror det var 2-3 måneder siden, jeg var ved at smide alt på bordet, eller smide alt på jorden, YouTube, streaming, DJ. Jeg skulle bare have en pause for det hele, følte jeg. Fordi jeg sådan set er glad for, at jeg ikke har gjort det nu, fordi det har nok ikke løst problemet, det er nok bare sat det på pause. Fordi hvis man heller ikke har en konkret plan til, hvad fanden der er galt, det kan også godt være, at det ved at hjælpe, det ved jeg ikke. Altså det er bare spejlet nu, så er jeg egentlig glad nok for det, fordi det har gået op og ned. Men jeg tror også, det er der rigtig meget gjort, det er i hvert fald for mit udkommende. Og det er fucking dumt, fordi jeg sidder på den fucking indsamlingsstream og sagt, hvis man har det dårligt, skal man sige det, og man skal snakke om det. Det har jeg ikke. Det har jeg selv kunne finde ud af. Det kan heller andet sted være fucking åndssvagt jo. Og jeg tror et andet sted, der er noget at gøre med, at der er mange ting, I ikke ved af mig, og sådan vil det nok også altid blive ved med at være sådan. Men dengang jeg var barn, og det skal siges, at jeg kommer fra den dejligste familie, og mig og min familie elsker hinanden, men som nok i de fleste tilfælde, så sker der nogle ting i ens familie nogle gange, som der er ikke nogen, der har kontrol over. Og som barn havde jeg det overhovedet ikke dårligt, men når jeg tænker tilbage på det, så er der nok nogle ting, jeg ikke sådan har fået, jeg tror, følelsesmæssigt stimuleret.
Fordi som barn, altså, der, altså, jeg var ked af det. Jeg trøstepissede også fucking meget. Men jeg var også ked af det, og hvis jeg var ked af det, jamen, jeg fortalte jo ikke til nogen, eller jeg gik ikke til mine forældre, eller mine søskende, eller noget som helst. Jeg begyndte bare at spille computer. Og lige så vel som jeg begyndte at spille computer, begyndte jeg også at lave YouTube på stream. Så det har på en eller anden måde været lidt mit safe space, men det har også på en eller anden måde været, jeg tror på en eller anden måde, man kan sige et slags stof. Lige så vel som nogen tager stoffer for at komme væk fra virkeligheden. Så har jeg også spillet computer, og så streamet. Og det har været en eller anden god coping ting, eller hvad fanden man kalder det, men det har været en måde for mig for at kunne sikkert også på en eller anden måde få noget bekræftelse, fordi altså hvis man var ham den fede unge engang, som ikke sådan de fleste gad, så lige pludselig så står man og er ham, som alle gider snakke med, når man er i byen og sådan noget der, det. Det er mærkeligt at tænke på. Ja. Men det var lidt sådan, eller forvirrer også mig selv nu, men det der var, det er, at jeg tror ikke, at i en alder 22 år nu, at jeg kan finde ud af, at jeg er bedre til nu, end jeg var for et år siden, men jeg ikke kunne forstå, hvad fanden der foregår, hvad fanden mine følelser skulle ud på osv., og jeg ikke sådan har fortalt det, fordi når jeg så har åbnet op med mine følelser, så har jeg siddet på en eller anden stream klokken 2 om natten, hvor alle, altså de helt hardcore gutter, de sidder og lykker med, og sidder og kigger med. Og så nogle gange, så er det blevet lidt småfølsomt der, så har jeg siddet og grædt, og så er der nogen, der har delt historie omkring, hvordan de selv har haft det svært, eller lidt andet. Lidt ligesom den der psykiatrifonden stream, bare spredt ud over mange år, ikke? Men jeg har bare haft så svært ved det sidste år, og så siger jeg, at jeg har det dårligt, især fordi, jamen, jeg har lige haft den fedeste indsamlingsstream nogensinde, som jeg er fucking stolt af. Det kan jeg ikke tillade mig også at være ked af det over. Jeg har boet som DJ og har spillet over 40-50 jobs. Det kan jeg heller ikke tillade mig at være ked af det over. Altså, for jeg har det ikke hårdt. Men alligevel så er jeg fucking ked af det. Og det fucker så meget med mig. Jeg tror, jeg er svært ved at sige til mig selv i pt, at jeg er god nok. Og svært ved at føle, at jeg er god nok. Altså. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil med den video her, andet end at også fordi nu lærer en TikTok op her forleden, hvor jeg snakker omkring det her med, at det er okay, er det svært, er det okay, er det dårligt, og det er okay at sige det højt, og så kan jeg ikke engang selv finde ud af at sige det højt. Men det lagde jeg op, og så jeg bare en masse kommentarer omkring, at jamen, altså alle, det er jo fucking, det er nok det mest normale, altså det eneste forskel er, at jeg lægger nok en video ud, hvor der er så mega mange, der kan se det. Og så snakker man med sine kammerater, så finder man også ud af, at de har det også været en gang imellem og sådan noget der. Og altså, jeg kan mærke, at desto længere jeg kommer ind i den snak her, desto mere er det sådan, jamen det er jo for helvede ikke, altså. Slemmere er det heller ikke. Men jeg er bare fucking frustreret over, fordi jeg vil gerne DJ, jeg vil gerne streame, jeg vil gerne YouTube, jeg vil gerne gøre alle de ting her. Men når det føles som om, at man skal tvinge sig selv op af sengen, altså bare i dag, jeg står klokken 15. Jeg gik i seng ved midnat. Jeg har sovet 15 timer i dag eller sådan noget. Og der er andre dage, hvor jeg bare har lyst til bare fucking at ligge. Og altså, selv når det har været sommer, nu bliver det selvfølgelig også vinter. Det gør det ikke bedre overhovedet. Men ja. Som sagt, så min kæreste, hun er også, vi er gået fra hinanden. Vi kan også sige, hun er flyttet, så jeg er også alene lige nu. Hvilket nok også er sundt nok, for det har jeg heller ikke prøvet. Jeg var
bange for, at jeg bare ender med at fucking ende inde i hulen hele dagen og bare sidde og lave ingenting. Fordi jeg vil gerne lave noget. Der er bare ikke nogen motivation til at gøre noget som helst. Så er der også noget, så kan man jo tage i byen, og man kan være ude med sine kammerater. Jeg er vild den sidste uge. Jeg har været sammen med mine venner mere, end jeg overhovedet plejer. Og det har også været fucking rart. Og det kan også være, det er, fordi jeg er fucking utålmodig eller sådan noget der, fordi jeg også kan have ting, der sker hurtigt. Men så bare sådan en dag som i dag, der falder jeg bare fuldstændig sammen. Så jeg håber jeg også, at den her video her, den ligesom hjælper mig selv, fordi jeg tror også det der med, at jeg skal holde en facade op på videoer på streams. Som om, at ja, men mig og kæresten er gået fra hinanden, og ja, der sker de ting her, men det er whatever, det er fint nok. Jeg har også alle de andre ting her, så jeg burde jo egentlig være glad. Og så kommer den ene efter den anden ind og spørger ind til, hvad der er sket med mig og min kæreste, og det forstår jeg også godt, at det bliver spurgt ind til, fordi folk er nysgerrige, og man har delt sit liv sammen. Men det er bare hårdt at skulle blive ved med at gentage det samme svar igen og igen. Især når man er fucking ked af det, over det, der er sket. Jeg vil så også bare lige sige, at det er ikke noget mærkeligt drama, som der var sidste gang. Altså, Mark og Karoline er mine gode venner, og jeg elsker hende helt mit hjerte, og vi mødtes. Ja, vi har været venner 4 år før, at vi blev kærester, og nu har vi så været kærester 1 år, og nu er vi så ikke mere. Men så har man heller ikke lyst til at lægge noget godt venskab, fordi vi kan fucking godt sammen som venner og som mennesker. Fordi vi elsker hinanden som mennesker. Men jeg har følt, det hele har været svært og uretfærdigt, så pakser jeg med mine egne tanker. Og der var også et dødsfald i hendes familie her tidligere på året, som også bare har taget hårdt på os begge. Hvilket sådan, det var ting, man ikke kan kontrollere et eller andet sted. Det var fucking hårdt at jonglere med. Jeg ved ikke, om der er mere end det. Så må jeg lige fucking wipe the tears. Jeg skal også begynde at lave morgenradio. Jeg skal ud på morgenradio i morgen også og lave det. Hvor at, hvis jeg ved, at jeg smider den her video herud, du ved, så er jeg sådan, jeg er på en eller anden måde bange for, hvad de, altså, du ved sådan, fordi normalt, så når jeg er hjemme, jeg kan jo egentlig godt, jo, jeg har en manager, der ringer, jeg har en kampagne eller et eller andet, men det er så nemt, at jeg bare lægger min telefon væk, jo. Men når det kommer til noget som for eksempel DJ jobs, og ja, det der morgenradio der, så er de pludselig mennesker, man skal ud til at smile overfor. Og det er virkelig mærkeligt, fordi det er ikke nogen, jeg har ikke lyst til at snakke med omkring sådan nogle, eller i hvert fald sådan døje med at snakke med sådan nogle personlige ting derude. Fordi, altså, det skal ikke være deres byrde. Så det tør jeg ikke, men jeg tør godt at fortælle det til fucking hele internettet. Jeg tror også, det er en eller anden arbejdsskade, fordi jeg har streamet, siden jeg var 12-13 år. Så jeg har jo været en fucking, altså, vokset op med internettet, vokset op med folk, de har fulgt med i, hvad jeg lavede, vokset op med, hvem jeg har været kæreste med, vokset op med, altså hele svineriet. Og det kan godt være, at jeg burde have et problem med det, men det har jeg på en eller anden måde ikke. Fordi jeg ved, især dem, der ser med på stream, der er mange af dem, der måske lidt har den samme måde at tænke på, samme måde at være på, som jeg har. Jeg sidder og sveder helt, man. Jeg sidder i lange bukser. Ja. Jeg tror, det var det. Hvis der er nogen af dig selv basker med et eller andet, eller har det dårligt, lad være med at lave en video til YouTube. Sig det til jeres familie, venner, forældre, et eller andet. Eller ring ind. In other news. Bare lige for en god ting. Vi samlede penge ind i psykiatrifonden sidste år, og de udvidede deres åbningstider. Jeg tror, det var torsdag og fredag, så man også kunne ringe om natten. De havde ikke natåbent før. Jeg har så lige hørt her for nylig, de har åbnet endnu en dag, fordi der har været så stor succes med det andet.
Mit tankemøller, det plejer tit at komme. Jeg har også haft rigtig meget tankemøller sådan klokken lige omkring midnat. Altså, jeg har slet ikke kunne sove de sidste par dage. Og været vågen til fucking sent. Altså, hvis jeg overhovedet ikke har nogen at snakke med. Jeg har altså heldigvis haft nogen. Jeg har bare været for stor en fladpande til at række ud. Men hvis I føler, at I har nogen at snakke med, så tag fat i Psykiatrifonden og deres hotline. Så få en snak med dem. Det kan anbefales. Det er gode mennesker derinde, når jeg har mødt dem. Og det er både frivillige, og det er uddannet og alting. Og jeg har fucking meget lyst til. Fordi jeg, igen, jeg stadig elsker stadig at streame. Jeg skal bare lige finde knisten igen, føler jeg. Og jeg kommer stadig til at streame, slet ikke det. Men jeg har så meget lyst til at lave en indsamlingsstream ligesom sidste år. Og det er ikke fordi, jeg skal samle en million kroner ind, for det kommer jeg lidt til, fordi det var urealistisk mange penge, vi samlede sammen sidste år, vi var helt hjertet. Men jeg tror bare, det er vigtigt for mig, og det er noget, der gør mig glad. Og så lave det forum, som vi lavede sidste år, hvor man kunne komme ind og fortælle, hvad man havde der, og vi kunne snakke om det, og vi kunne grine med hinanden, og vi kunne græde med hinanden, og vi kunne alle de ting her. Fordi hvad fanden betyder det egentlig, at man sidder og laver indhold, så man kan forandre til at grine og så videre, hvis man fucking selv har det, ringer man ikke gør noget for en selv, fordi jeg tror aldrig, jeg har været så glad, som da vi lavede den indsamling der, fordi man også bare, du ved, man vidste, at det rørte så mange mennesker, og man også hjalp så mange mennesker. Fordi en ting er, at vi har samlet 1 million kroner sammen. Det kan være med den stream, at vi har sluppet for, at staten skulle bruge 10 millioner på udredning af folk, der har det svært, fordi de endelig fik åbnet op. Fordi der var folk, der fik åbnet op på det tidspunkt. Og det er sådan, jeg ser på det, og det er bare der, hvor værdien ligger for mig. Og så kommer indsamlingen bare ved siden af som en bonus. Så vi forhåbentlig kan få noget mere. Eller ikke mere, vi får nogle bedre muligheder for. Og så finde ud af, hvorfor man har det svært. Jeg tror, det er det. Tak fordi I så med.